den spiltype normal, unormal, realistisk? Realistisk. Wow. Vild grafik. Jeg pisser for helvede. Er det mig, du taler til? Ja, lad mig nu pisse i fred. Og kig den anden vej, tak. Der var lidt mere. Okay, jeg er klar igen. Hey, hvad så? Hvad så, hvad laver du? Jeg spiller et nyt skydespil. Okay, Supersoldaten 4? Ja, lige præcis. Er det fedt? Det er voldfedt. Altså, jeg er virkelig imponeret over grafikken. Det ser virkelig realistisk ud. Fedt. Jeg glæder mig seriøst også til at købe det. Jeg regner med at købe det her den første. Der er en person i spillet, der ligner dig virkelig meget, Simon. Seriøst? Ja, personen snakker endda i telefon også. Har personen også et rødt cover på sin telefon, ligesom mig? Ja, faktisk. Okay, det er nøjeren. Ja. Prøv lige at vink. Okay, jeg vinker. Ej, hvad sker der nu? Vinker personen også i spillet? Seriøst? Prøv at skyde personen. Nej, hvorfor? Det er bare et spil, Nicky. Altså, bare skyd. Ja. Okay, er du klar? Hvad skal jeg være klar på, altså? Det er et spil. Skyd. Ja, okay. Jeg skyder. Simon? Simon?
fanden. Game over.